Men påbegynd eftersøgningen. Men kaptajn, måske er det bedre at afbryde missionen. Nej, du er nødt til at fortsætte. Hej, på vej hen. Åh, du ved, nord, syd, øst og vest. Og nogle gange længere væk. Kom, Anna. Se, hvor lille mit værelse er. Øje. Velkommen ombord på Zanzibar. Klar til afgang. Tag med den gule flyver ud på et magisk eventyr. Rejs hen til de mest fantastiske steder. Sammen med kaptajn Bimse. Når det ser allersortest ud, så er det rigtig mørkt. Den modige anden pilot. Nu viser jeg, hvordan det skal være. Så pukker man. Og så. Og trofaste herr Johnson. I skal låne nogen af fedtegrævens mange rosiner. 2.232.000. Dør Waldorf glad igen. Få bøvernæklen ud af sin hule. Jeg hedder Anna. Og få månen til at vise vej. I er på rette vej. Igennem den magiske skov. Mørket kommer inden for træerne. Og så breder det sig, og breder sig, og breder sig. Helt ud til vandet og ind til byen. Alle vegne. Det er derfor, man tænder lys. Men hvis man slukker lyset, så kan man meget bedre se mørket. Det er nemlig kulsort. Ja. Op til sommerhuset. Og befri dukke Sofie. Hvad er det, han siger? Vil han komme med numsen bare? Så længe, at der er rosiner i tanken. Jeg er ligeglad, hvad du siger. Efter den her landing er du dumpet. Men kaptajn, vi løb lige pludselig tør for de røntede. Jeg sad og holdt nej med måleren hele tiden. Jeg lukkede måske øjnene. Det kort, jeg smager. Lige pludselig med en tand. Kaptajn Bimse flyver i biografen hele sommeren. Det er godt, det ikke er mig.